der, hvor jeg filmer nu. har vi så et rigtig godt overblik over alle racerne, mens de kommer rundt her på den store volde. Og jeg vil stadigvæk bede jer om at lade være at klappe endnu, så vi bevarer roen hele vejen rundt. Og sige, at denne her tradition med at starte det store hesteshow med Roskilde Quadrillen efterhånden har mange år på banen. Og samtidig er det en fornøjelse hvert år at være hernede og træne med dem. Vi gør også det, at vi går turen til fods, inden vi starter med at sætte dem op på hesten og lave det her kæmpe store tableau, som vi ser foran jer nu. Og det er så hyggeligt, at det er mange af de samme, der kommer igen år efter år og gerne vil være med i den her fantastiske parade. Der er lidt prestige i at få lov at repræsentere sin race med et par rigtig flotte heste, så vi kan se, hvordan det er, de skal se ud. Og nu håber jeg så, at I har siddet rundt omkring og gættet lidt på, hvad det er for nogle racer, vi skal se gå ud.
Så nu vil jeg præsentere dem for jer i en race af gangen. Og vi starter med de allermindste, og det er et par repræsentanter for Shetlandsponyerne. Så kommer det næste lille pony, Wales Mountain. Så kommer Dartmoor-ponyerne og de små vedløbsheste, Gotlands Rus, og det var ikke fordi de skulle løbe vedløb. Så kommer der et par repræsentanter fra New Forest, og herefter et par Wales Ponies. Undskyld, det var omvendt, kan jeg se. Det er nemlig New Forest, de mørke. Og så kommer islænderne. Dem kan jeg kende, de har smidt os på. Så kommer der 2 repræsentanter fra Connemara. Og så kommer der 2 repræsentanter for Dansk Sportspony. Den ene er blevet væk, kan jeg se. Den kommer derovre. Så kommer der 2 harflinger. Og så kommer der 2 norske fjordheste. Så kommer der 2 repræsentanter for Wales Cup.